Stolperne er færdigmonteret, hegnet er monteret, topskinnen i zink er monteret. Så har vi en topplade, hvis det er en samlestolpe, så bruger vi den her med det. Er det en endestolpe, bruger vi den her med det. Der er selvfølgelig også topplader til alle andre stolper. Men i det her tilfælde, så klemmer man her med fingrene. De skal ikke klemme så meget, men en lille smule skal det lige stramme. Vi skal gå en lille smule stramt i heroppe. Så bliver de bare monteret på her. Et lille klem, så de stadig spænder på stolpen. Vrides en lille smule. Sådan der. Og ned i med dem her. Så sidder de der og holder vand ud af stolpen. Vi giver dem et lille klem.